Seite bestimmt. Schwammdorf. Dann los, wenn nicht. Okay, ja, Rommel. Hier habe ich Kohle, Arne. Er hat ein Maß, wie schnell er ist. Danke, Lu. Dein Schwammdorf auf der Ohr. Wie prüll hier gerade. Nein, jo. Lige der. Kan du ikke se den? Den er lige der. Jeg kan ikke særlig meget se den. Kan vi ikke lige finde en større svampebob? Nå, den er jo der! Den er den her! Det ligner ikke rigtig en svampebob. Det er sgu da en svampebob! Er du dumme eller hvad? Det ligner lidt mere et fuglehus. Nej, det er ikke et fuglehus. Prøv at se. Det er en svamp. Den har et øje der, og så noget hår. Kan du ikke se det? Det er svampebob! Okay. Lad os finde nogle flere svampebob. Okay. Ja, der har vi sgu også en. Det her, det er svampebob. Den er meget sej, fordi den har et øje her. Der er også hul indeni. Den er sej. Yeah. Der har vi den helt rigtige svampebob. Hold op, vi har lige fundet fed svampebob. Skid på svampebob, du lugter en øjenrotte. Ja, hvad vil du sige til den? Svampebob. Hvad vil du sige til den? Den er fandme fed. Okay, skal vi udradere den? Ja, det var en god idé. Yes. Ja, jeg tror vi lukker det af nu. Farvel.